Hej, mit navn er Mathias Ong, og det her det er 5 ting, som jeg virkelig ikke kan undvære. Hvis jeg skulle vælge et par sko, som jeg skulle gå med resten af mit liv, så skal det være det her par. Det her det er på Jordan 1, og den model har jeg gået i cirka 13-14 år. Da jeg skulle købe det her par, så løb jeg i kø fra klokken 5 om morgenen, til det blev udgivet klokken 10. Og da det blev min tur til at gå ind i butikken, så blev jeg faktisk sprunget over. Og ham personen, der sprang over mig, købte det sidste par i størrelse 42. Det gik nogle uger, hvor jeg ihærdigt ledte efter parret, og så lykkedes det mig endelig at få dem. Så derfor har jeg en ekstra stor kærlighed til lige præcis det her par, og til dig, der sprang over i køen. Dårlig stil. Jeg holder så meget af denne model, så jeg har den i de fleste farver. Og så har jeg mange forskellige modeller, der alle sammen er en rød farve. Og det er der en bestemt grund til. For Jordans kom til på grund af basketballspilleren Michael Jordan. Han var så dygtig til det, han lavede, og det finder jeg meget stor inspiration i. Det sjældneste par, jeg har her på bordet, det er helt klart den her. Fordi det er en original en, der kom ud i 1985. Så den her sko er 35 år gammel. Det næste, som jeg absolut ikke kan undvære, det har jeg altid på mig, og det er den her guldhalskæde, som jeg har fået af min far. Jeg er halv dansker, og så er jeg halv kineser. Mit kinesiske stjernetegn, det er en gris. Så derfor er der to sider på den her mønt, hvor at det ene er en gris, og det andet det er et kinesisk tegn, der betyder blessing eller velsignelse. Den her halskæde fik jeg af min far i Malaysia, da jeg var helt lille dreng, og jeg har faktisk ikke haft den af siden det. Og jeg kan huske, at da jeg var yngre, og da jeg gik til fodbold, så skulle man altid tage smykker af. Men jeg ville ikke have den af, så jeg plejede altid bare at gemme den godt ind under mit fodboldtrøje. Og det blev aldrig opdaget. Jeg har haft den her halskæde på i så mange år efterhånden, så det føles bare som en naturlig del af mig. Og jeg kan slet ikke forestille mig, hvordan det skulle være uden verden. Nu har vi jo lige talt om min halskæde, og hvor vigtig den er for mig. Og den har jeg jo fået af min far. Så den næste ting, jeg selv den ikke kan undvære, det har jeg. Hey, kan I genkende mig? Jeg ved godt, at denne video hedder 5 ting, jeg ikke kan undvære, og det er ikke fordi min far er en ting, men han er en person, som jeg simpelthen ikke kan undvære. Vi har det altid sjovt, når vi er sammen, og efter jeg begyndte at lave YouTube, så bruger vi også mere tid sammen. Baba, hvis du skal vælge én ting fra din hverdag eller dit liv, som du ikke kan undvære, hvad skal det så være? En ting, som jeg ikke kan undvære. Chili. Jeg vidste, for der er ingen, der elsker chili så meget som den her mand. Og en gang så var vi i Prag, hvor de kom med chilien, der var sådan flydende chili. Og så han syntes, den var så mild, så han sad og drak chili, imens han spiste sin mad ved siden af. Han spiste også engang så stærk chili, den var i Sverige, kan du huske det? Det er vinter. Hvor det dampede på dit hoved. Sauna. Men grunden til, at jeg ikke kan undvære min far, det er fordi, jeg sætter så stor pris på familie. Jeg synes, det er det allervigtigste. Og min far, han er altid godt humør, støttende, smilende. Nogle gange lidt skrab. Men alt er godt. Den næste ting, jeg har ved jer, som jeg ikke kan undvære, det er en fysisk notesblok, som jeg altid har på mig. Man ved aldrig, hvornår man får sin gode idé. I den her notesblok, der har jeg alt lige fra videoidéer, til regnskaber, til budgetter, til mine drømme og de mål, jeg gerne vil opnå. Og der er en undersøgelse, der viser, at hvis du skriver ting ned, som du gerne vil opnå, så er der større chance for, at du rent faktisk kan opnå dem. Her er der en side, hvor der står, det er ultra, fordi jeg skulle forberede mig til i dag, og det har jeg også skrevet ned. Så det korte i det lange er, det er godt at være organiseret, og det er godt at skrive sin drømme ned, for så er der større chance for, at de rent faktisk går i opfyldelse. Og den her kan jeg absolut ikke undvære. Nogle mennesker drikker kaffe, nogle mennesker drikker te, men hvis du er en rigtig champ, så drikker du den her juice. Jeg kan huske dengang, jeg gik i folkeskole, så plejede jeg at snige mig ud i frikvartererne. Det skal I ikke gøre, by the way. Men så plejede jeg at snige mig ud i frikvartererne, købe den her juice, og så sidder og drikker i klassen. Mine venner ved også, hvor meget jeg elsker den her juice. For hver gang jeg er et sted, og folk ringer og siger, skal du have noget med? Så siger jeg altid, køb den her juice. Så det her er bare min go-to-drik. Og jeg har den altid i mit køleskab. Det var de 5 ting, som jeg absolut slet ikke kan undvære. Hvis du vil se en flok curlingbørn, der skal undvære alt og samtidig overleve i en skov, så klik her.